Opvaskemiddel. Spand. Varmt vand. Så et par gamle tandbørster. Nogle elastikker. Bum. En opvaskebørste. Et par gamle køkkensvampe. En gammel t-shirt. Et gammelt klæde. Et cykel. Ikke på et mors tæppe eller fine trægulv. Gør det heller udenfor. Måske et sted, hvor du har et afløb og adgang til vand. Start med at gøre hele din cykel våd. Skyld skidtet ud af kæden en gang. Det første du skal vaske er kæden. Og ikke kun kæden, hele drivtrænet. Så drivtrænet består af kæden, forklingerne, kassetten med tandhjulene, pullehjulene, det er de små her, der er 2 af dem. Vi skal have al olien af. Som vi så tidligere, er der sort olie, beskidt olie i kædeleddet ind i midten, og målet er at få alt olien ud. Når vi har fået alt olien ud, så skal der ny olie på. Det gør vi ved at bruge det varme opvaskevand direkte på kæden, og der skal børstes, og man gentager bare indtil, at der stopper med at komme beskidt olie ud af midten. Til det bruger jeg en kæderens, så det går lidt hurtigere. Du kan selv bruge varmt opvaskemiddel, men det skulle ikke koste for meget at købe kæderens. Du kan finde den i en dagligvarebutik. En dedikeret børste med stive hår, kun til kæden, fordi den her bliver beskidt, og du skal ikke bruge den til andet end kæden. Og en stiv børste i den her anden format, som også kan bruges til kæden, og også kan bruges til andre dele bagpå skifteren, som pullehjulene og selve fjederne og så videre i bagskifteren. Også en plusting, men ikke en nødvendighed. Så en børsten, lad være med at børste tænder med den. Børst først kæden af. Skyld skidtet ud. Fyld kæderens på. Fyld kæderens på, eller brug det varme opvaskevand igen. Børst skidtet ud. Som I kan se, bliver det meget beskidt. Der er rigtig meget olie ud. Lad være med at stå over bag ved cyklen i din hvide t-shirt. Den bliver sprøjtet til. Læg mærke til det sorte vand, fyldt med olie, der kommer ud. Gentag indtil at der kommer rent vand ud, når du skyller kæden igennem. Brug et klæde eller en t-shirt kun til kæden, og tør lige det overskydende fedt og skidt af. Du kan også bruge kæde til pullehjulene. Jeg har set på jeres pullehjul, at de ikke er lige så rene og pæne som mine. Men brug for eksempel en skruetrækker til at tage det skidt af, som er mere bestandigt. Så hold den på, imens du kører rundt, så vil du trække skidtet af. En børste,
som du kun bruger til resten af cyklen, altså ikke til drivetrænet, hvor den skal ikke have olie på sig, fordi så tværer du bare olie ud over hele din cykel. En svamp, den har fået noget olie på. Her er en lidt renere en. Den kan man så bruge til at få det her varme opvaskevand hen over hele cyklen. Svampen godt fyldt med opvaskemiddel og vand, gerne varmt vand, så opløser det lidt bedre skidtet. Så starter vi fra toppen og bevæger os fremad og senere nedad på cyklen. Undgå at trække alle beskyttelsesolierne af dine kabler. Kom godt ind under. Pas på ikke at slå fingrene ind imod den store klinge foran, så får du ondt i fingrene. Nu har min cykel jo skivebremser, men på jeres cykel, der sidder der sådan en lille klo her og bremser. Derfor er det vigtigt, at I får vasket rigtig godt her på bremsefladen, hvor I vil have en lille stykke her, som bremser på jeres cykel, hvor kloen den griber fat. Så kom godt rundt på fælgen og begge sider af cyklen. Her kan du bruge den rå overflade på opvaskebørsten til at få den rigtig god ren. Opvaskebørsten er også rigtig god til at få en pæn ren overflade på kæden. Og værsgo, her har du en ren cykel. Så du kan bruge en kædeolie, som er til dry. Den vil normalt hedde dry lube, eller til tørt vejr, eller til dry weather. Og den skal du kun bruge, når der er tørt vejr. I Danmark, der er det nok ofte smartere at bruge en wet lube. Så den bliver ikke opløst i vandet, og så holder den skiftefunktionen og beskyttelse af kæden, selvom det regner. Du kan også bruge en kædevoks, som jeg anbefaler, fordi at jeg har set på jeres kæder, at I har ikke fået vasket dem så tit, eller måske har I ikke gjort det på den rigtige måde, som jeg viser her i dag. En kædevoks, den samler ikke så meget skidt og får ikke den her sorte skidt så hurtigt. Hold din voks eller kæde sådan herover, kør rundt og tryk, så det kommer på hele vejen rundt. Nu har du voks på indersiden af kæden, og olien og voksen skal kun ind i midten af kæden, ind i kædeledene, så vi kan få fokus her. Det er ikke nødvendigt at have olie udenpå eller ovenpå og under. Derfor tager vi lige et klæde igen. Og så tørrer vi den overskydende olie af fra overfladen af kæden. Klogrebet igen, hele vejen rundt og kører rundt. Hvis du ikke vasker din kæde, så bliver ledene hurtigere slidt.
Det vil sige, at kæden den bliver forlænget, og så skifter den dårligere. Den vil også slide hurtigere på tandhjulene bagpå, som på sigt også kan give problemer. Og på puttehjulene, en ren kæde, som lige er blevet smurt, den hopper meget bedre fra tandhjul til tandhjul. Tjek at bremsen virker, og stopper før den rammer ind på røret. Du kan også tjekke dækkene efter for sten. Hvis der sidder nogle sten langs dækkanten, så kan du enten trykke dem op med fingrene, eller bruge et dækjern. Tjek efter, at akslen, I har en skrueaksel hernede, til at holde hjulet fast i rammen. Man kan tjekke, at cyklen er intakt ved at løfte bagenden, og så give den et godt slag. Falder hjulet ikke ud, og sidder akslen stadig som den gjorde før, så er din cykel køresikker.